Her der er en Excel, og vi er på ark 1. På ark 2 er der 1, 2, 3, 4, 5, 6, og det er lagt sammen her til det giver 21 med en sumformel, som man kan se heroppe. Nu vil vi have på side 1 skal der så vise, hvad der er i den sumformel der. Og det gør man på følgende måde. Jeg skal lige se her. Heroppe der har lige tegnet et lighedstegn. Sådan et klik. Og så går jeg over på side ark 2. Og så klikker jeg der på hvor sumformlen den var henne, og så trykker jeg på Enter her, og så hopper den automatisk tilbage til ark nummer 1, og så står der resultatet her 21 på ark 1 står der og 21 står der også på. Så nu har vi altså, nu viser vi på side 1, hvad der står på side 2 eller ark 2 i den her celle, hvor vi har den formel der. Man kan også lave det på en anden måde. Der siger man kopiere, navigere. På ark 2 er vi, ikke? Nu så skifter vi til ark nummer 1, og så siger vi paste hvor er den? Indsæt speciel, paste speciel sådan, og indsæt specielt står det der, og så klikker man på den